Lidt mere end et år siden fik Aarhus Lufthavn en ny vej på 4,5 km. Det betød en besparelse på kørselstiden for blandt andet Aarhus. Det bliver spændende at se udviklingen i 2012. Alle lufthavne i Jylland har mistet indenrigspassagerer i 2011. I Aarhus Lufthavn er konkurrencen ikke så intens. Vi besøgte Aarhus Lufthavn, hvor vi blandt andet ser lidt på fremtidens check-in, og vi fulgte to SAS-afgange en ganske almindelig kold morgen. Det vi skal gøre nu, vi har skiltet ud ved check-in-pultene, hvor der står, at det er SAS og Starlines, der tjekker ind. Og der skal vi have sat nogle skiltning op, så vores tre pulte de bliver klar til brug her om ganske få minutter. Yes. Der er de. Så skal vi se. To stykker i alt, det er godt. Ja, vi skal lige med nogen, jeg har sporting på. Ja. Der var den ene der, og så der. Det var fint. Tak skal I have. Så må I have en rigtig god tur. Ja, tak. Historisk set, der har den almindelige opfattelse jo været, at Aarhus Lufthavn har ligget lidt uhensigtsmæssigt i forhold til de markeder, vi ønsker at betjene. Og det er jo primært Aarhusområdet, og ikke mindst de områder, der ligger ligesom bagom Aarhus, vest for Aarhus. Der har vi selv i samarbejde med de omkringliggende kommuner etableret det, vi i dag kalder Ny Lufthavnsvej, som er det sidste stykke fra hovedvejen hernede ved det, vi kalder Kolingkrydset, og så op til lufthavnen, som nu har et helt anderledes og entydigt forløb, end der tidligere var tilfældet. Og betydningen af summen af de her to initiativer, det er, at du kan sige, at vi har billedligt talt flyttet lufthavnen. Vi er nemlig rykket cirka 20 minutter tættere, altså 20 minutters transporttid, tættere på E45, som er jo det centrale fordelingspunkt for trafikken i det her område. Hej Ole. Tak skal du have. Fuldt hus. Det er godt. Ja, det vi gør nu, det er, at Ken han går ind, og så logger han ind på vores EDB-portal, igennem hvilken vi kan se, hvem vi skal flyve med osv., fordi vores kabine er ikke kommet endnu, så vidt jeg kan se, de kommer fra et andet hotel. Vi skal have lavet vores flyveplaner. Vejret dernede ser ganske pænt ud. Der er kun variabel vind i dag, men op ad dagen der kommer der en kraftig vind ind fra en rolig retning, og det kan give lidt turbulens dernede. Hej Ulf! Der er en sæde til dig, der er en, du ikke kan få med. Ja, det er rigtigt. Jeg fik ikke den med ud. Morgen, Peter. Så har vi... vi skal sende et, noget, der hedder fuel release. Vi skal fortælle, hvor meget fuel vi får på flyveren. Så, er det klart? Ja, det er klart. Kan vi lige se den næste lille... Ja, så sidder den der også ved siden af hinanden. Ja, ved I ikke det? Hvor kedeligt. Ja, nu skal du bare se her. Så kommer dit rejsebevis her, og så kommer der lige til din bagage nogle markaner, så vi kan kende den. Jamen altså, vi har jo self-service-automater her ude i Aarhus Lufthavn, og vi har 4 styk her hos os. Passagererne, der rejser til København, er meget glade for automaterne, og de går til den med stor interesse. Men nu er der efterhånden også nogle andre nye tiltag, hvor man ligesom kan have lavet sit boardingkort derhjemmefra. Det vi kalder home-printed boardingkort, hvor man går på nettet og trykker sit boardingkort ud. Og det man så skal, når man kommer i lufthavnen, det er så lige at få tilføjet sin bagage. Og det er også en ny ting, der tager om sig og virker godt. Man kan også få lagt sit boardingkort på sin mobiltelefon, og så scanner man egentlig bare... barkoden på mobiltelefonen, den scanner man så ved automaten, og det gør man igen ude ved udgangen, og så er man kørt igen på den måde.
Det sidste nye tiltag, det er noget, der hedder SAS Smart Pass. Og det er faktisk noget, et trådløst system, hvor man, som det er lige nu, får sat et lille klistermærke bag på sin mobiltelefon. Og når man så nærmer sig automaten eller sikkerhedskontrollen eller gaten, så siger den ligesom bip, og så er man registreret, og det kan måske sammenlignes lidt med brobissen, at så går døren op. Jeg ved ikke, om vi skal vente, til vi har bordet. Ja, vi går klokken 55, ikke? 7.5. 7.5. Ja, det går næsten samtidig. Jo, hvis nu vi border i god tid. Problemet det er, at det er tankmanden, der skal de-ice, og han er ved at tanke de flyver. Ved du hvad? Nu border vi i god tid. Vi starter boardingen hurtigt, og så får vi de-ice. Men de er derinde nu. Det er det, hvor langt, hvad er klokken? De skal jo se at komme ud, og de, nu er de briset en halv time. Det tager for lang tid, men... Godt. Ja, det er Peter, hej. Kan du ikke lige lave kabinen ud til charteren, for vi skal til at de-ice. Jeg vil godt have, at vi får, kommer i gang med at board. Det er godt, tak skal du have, Ole. Godt, hej. Så, tak for loven, Anders. En afisning af vingerne er nødvendig på en af afgangene for Aarhus. Det kan koste op til 50.000 kroner for en afisning, og Aarhus Lufthavn har mange hvert år. Det er helt afgørende for flysikkerheden, at der gennemføres afisninger. Vingerne kan få en anden form på grund af sne, is eller slud. Desuden er der risiko for, at isstykker flyver ind i motoren. Så går vi lige en tur rundt om flyveren her for at tjekke, at alting det er, at der ikke sidder noget løst. At ved næste hjul, der tjekker vi, at der skal være noget frigang her, så vi kan have nogle passagerer og noget fragt med ombord. At der ikke er nogle lamper, der er gået i stykker, og at alt ser ud, som det gør, som det skal. At der ikke er noget hydraulikvæske. Sådan har vi punkter hele vejen rundt på flyveren, som vi tjekker. Velkommen. For SAS er sikkerhed jo prioritet nummer et, og det betyder så, at det er derfor, vi er meget på mærkerne under start og landing, og vi er rimelig hårde over for vores gæster, og de skal sidde ned, de skal spænde sikkerhedsbælterne, de skal slukke mobiltelefoner, og de skal ligesom gøre de ting, som vi siger, fordi det er udelukkende ud fra et sikkerhedsmæssigt aspekt, at vi gør det. Og det er den primære grund til, at vi er her. Så har vi selvfølgelig, når nu vi er her, kan vi lige så godt lave noget fornuftigt, forstået på den måde, at tiden den jo ikke bare skal gå med, at vi sidder og kigger. Så vi serverer lidt mad, vi serverer lidt kaffe, vi serverer drikkevarer, vi går og hyggesnakker lidt med passagererne og sørger for, at de har det godt, og sørger for, at de er glade og tilfredse, og alting det er, som det skal være. Der kan også være passagerer, der har spørgsmål i forbindelse med connection, så nu måske ikke lige så meget på sådan en tur som denne her til Madeira, hvor det er chartergæster, vi flyver med på alle vores andre almindelige SAS-ture, der er det jo meget almindeligt, at der er passagerer, der spørger med hensyn til connections videre og rejser ud i den store dejlige verden. Så det er sådan set det, at vi primært er her for. Her står vi i Aarhus Lufthavn. En lufthavn, der har fået fantastisk stærkt forbedret tilkørselsforhold, og en lufthavn, der er en genvej for mig, når jeg skal flyve ud af landet. Fordi det smarte, det er jo at tjekke ind herovre, så slipper man for køen i København. Når vi nu taler om det der med indtjekning, så vil det jo se helt anderledes ud i fremtiden. Når jeg kommer til lufthavnen af den nye vej,
Så vil jeg få anvist parkeringsplads. Jeg vil få at vide, hvor der er ledig parkering. Hvis der er tryk på herude, så vil der komme dynamisk prissætning af parkeringspladserne. Så hvis der er stærk belastning, så er de centrale pladser dyrere, og dem lidt længere væk, de er selvfølgelig billigere. Og det kan man så skrue op og ned for, men jeg får en plads til den pris, som nu er den, der passer mig. Jeg går ind i lufthavnen. Der er ingen skranker. Jeg har tjekket ind hjemmefra. Jeg har tjekket ind undervejs og fået status på afgang og det hele, og ved, hvor jeg skal sidde. Så det eneste, der reelt er tilbage, udover venligt personale, når der er brug for det, det er sikkerhedstjek. Jeg går igennem et sikkerhedstjek, der er endnu mere avanceret end det, jeg ser i dag. Et tjek, der går væsentligt hurtigere faktisk, fordi det fungerer, spiller på flere registre samtidig, og på den måde accelererer indtjekningen eller sikkerhedstjek. Og så kommer jeg ud og kan gå op i flyveren. Så vil sige, at hele mit forløb igennem er ligesom understøttet af usynlige hænder, som jo et langt stykke hen ad vejen i virkeligheden er computer. Så i fremtiden bliver det endnu nemmere at komme igennem lufthavnen, end det er i dag. Det eneste, vi ikke slipper for, det er sikkerhed. Men god service og gode faciliteter, det vil vi også have i fremtiden. Godmorgen, mine damer og herrer. Velkommen til SAS og SAS rute 244 til København for udgang nummer 1. Det er 905. Morgen. Morgen. Det er selvfølgelig tit et samtaleemne, når jeg møder nye mennesker, det her med, at man flyver på arbejde. Men det bliver meget, meget hurtigt ligesom at tage bussen. Og jeg vil sige, at flyveren her er som oftest mere præcis, end det vil være at tage bussen. Mine damer og herrer, så er vi klar til ombordstigningen på SAS rute 244 til København på udgang nummer 1. Ja, nu fortalte jeg jo passageren lidt om, hvordan det var at flyve herned. Det er jo lidt specielt, fordi Madeira er en af de vanskeligste lufthavne at flyve på i hele verden. Vi som piloter har næsten altid turbulens herned. Der er mange andre ting, man skal tage forbehold for. Og i SAS der har vi 6 mand, som er specialudtjekket på at flyve herned, og der er jeg en af dem. Men i dag var det ikke så slemt. Der var ikke så meget turbulens på vej ind. Vi havde en ganske fin tur, og landingen blev udmærket. Nu har vi jo så sendt passageren ud, og vi er ved at gøre klar til at skal afsted igen. Vi har fået cleaningen ombord, og vi får catering ombord. Vi er i gang med at tanke også, så vi skal have 13 tons brændstof på flyveren til hjemturen, så vi kan flyve hele vejen hjem. Så skynder jeg mig. Ja, jeg tror det. Ellers skal jeg lige prøve at ringe til dem og høre, om de har styr på det. Ved du hvad, det tror jeg lige, at gøre. Jeg ringer ned til dem og høre, hvordan og ledes. Det ser ud, så vi starter samtidig. Ja. Skal vi høre, hvad de siger dernede? Men hvis du kan høre mig, så starter vi nu, okay? Det er godt. Yes, godt. Ses. Hej. Sådan. Jamen, jeg kører, Margit. Det er godt. Er det ordentligt, at starte på række 1? Ja. Åh, hvor er det skønt at høre. Ja, men det er dejligt. Ja. Så kommer der ned og spise til jer. Det er noget, som vi bruger mange kræfter på, og specielt kaptajnerne ombord på flyverne, de bruger kræfter på at sørge for, at alting nede på jorden, det skal fungere. At cleaningen er her til tiden, at brændstoffet er her til tiden, at vi kommer i gang med tingene, så kan det faktisk lade sig gøre. Og som vi siger, at svinge en flyvemaskine rundt på omkring en 35-40 minutter med alle passagerer ud, cleaning, catering, fueling og alle passagererne ind igen. De nye teknologiske muligheder virkelig har startet sådan en lille revolution, som indebærer, at i dag, der kan man jo faktisk, man kan tjekke ind derhjemmefra. Man går ind på computeren, på internettet og tjekker sig ind og skriver sit eget boardingkort ud. Eftermiddag, mine damer og herrer. Det er kaptajn. Mit navn er Peter Uddal. Jeg sidder sammen med min styrmand Kent Sørensen og kabinedagen ledelser af Møse og Ulf Mussen. De andre er grund at sørge for at få en god tur. Det er Margit, Petra og Karin. Vi er startslag på denne SAS Aarhus Charter Airbus 319. Så vil jeg så sted, vi har i dag en flyvetid på ca. 4 timer og 20 minutter, hvis trafikken tillader det. Når vi kommer luften, så vil jeg komme tilbage med yderligere oplysninger om ruten, hver der er det planlagte ankomsttidspunkt i Aarhus. Lige om der er væk, så skal kabinen lave en sikkerhedsdemonstration, være venlig og kigge nøje efter. Og så til at tjekke, at jeres mobiltelefoner de skal være slukket. Minimum. Det er 40.
30, 20, retard, retard, retard.